Yes. Ja, velkommen til chilismagning nummer 3 på rejsen mod chilihøstfesten på lørdag om 5 dage. I dag er det Michael, der tegner og fortæller om chilierne. Vi har desværre ikke fået gæster i dag, så derfor er der ikke nogen gæstestol frem, men vi satses på, at der kommer nogen gæster inden de næste dage. Ja, altså meningen var, at vi skulle smage den her jalapenos, men jeg er nødt til at afsløre, at jeg tyvstartede i går, og jeg synes, det var for lidt for blid. Altså, det var en svag vind, ikke? Det synes jeg var for kedeligt. Så derfor så fandt jeg sådan nogle små nogen, som man vil kalde lidt djævelagtige. Det er rent djævelskab, tror jeg. Okay, her for djævel. Ja, lidt mere. det er en tabasco. Det er sådan, at man bare tørrer og putter ned i sådan noget tabasco, noget man drysser hen over noget mad, fyldt med eddike i. Den giver i hvert fald en god brænding. Det tænkte jeg, den gør. Brænding? Ja, det er sådan set det, der sker her. Og jeg vil sige, at når man får den her brænding, så frigøres der sådan et stof oven i hovedbrin. Det stof, der bliver frigjort, det er endorfiner. Og det er sådan noget, man siger, vi skal have dæmpet smerterne inde i kroppen der. Og det har den der særlige egenskab, at det bliver man glad af. Så når man spiser meget chili, bliver man meget glad. Så hvad siger jeg så? Yes. Yes, lad os da prøve. Happy hour. Og du har skåret den til, det er bare... Ja, det er bare... Det er bare ned, ja. Og den er lidt af sådan en ærteagtig smag. Det var faktisk... Ja, det er svært at sluge. Tak. Jeg vil sige, at... Jeg havde godt den ikke været større. Fugt de stærkere end det her. Det her... Det skulle være en styrke 8. En styrke 8, ja. Så nu er vi... Nu blæser det vel kraftigt godt, ikke det? Jo. Nu nærmer vi os en af Baronets kanoner. Det er... Jeg tror, man kan anbefale den her, hvis man skal have peppet en eller anden krydret lidt op, så man skal sætte det. Smoklid lidt, ikke? Ja, kan du ikke, vi fik her på ferien? Jo. De her æg der fra Tønder. Ja, der, vil... der var, det var jo tabasco, vi puttede i de der solæg, eller de. Ja, for den. Okay. Og det smagte godt. Stigende styrke, ikke? Altså... Jeg synes, det her er stærkt. Oh ja. Vi skal snart have fat i en lille hemmelighed, ikke også? Hvad er nier? Skal vi slutte hemmeligt? Skal vi slutte det for i dag? Jamen, jeg har faktisk en lille ting i dag. Det? Ja. Jamen, det er fordi, jeg synes, at nu hvor vi er i gang, så har jeg en dessert med. Ja. En Aya Benito. Den er jo meget flot. Den er ikke så stærk som den her. Du lurer den. Jamen, jeg skulle have en træ. Og så tager du min. Ja, men jo, her er min. Ej, jeg synes, det her er stærkt herude. Ja, det er meget, meget stærkt. Det er rigtigt, men det er stærkt. Sådan. Ja. Jeg har smagt den i dag. Bare fordi, ja, ikke? Kun en halv, ikke? Vi tager bare halv, ikke? Okay. Hvorfor græder du, Jørgen? Ja, det er velsmagen, den her. Og det er den der næpper af der. Okay. Smager det godt, ikke? Røgn det selv. Er der ikke noget dessert? Nu har jeg ikke mere dessert. Altså, skal vi ikke stoppe for i dag? Fordi jeg bliver altså... Jeg er nødt til at gøre et andet. To vildt forskellige smager.